I den her video lærer du at lave en guasha massage på læberne med vores Flow Guasha. Sørg for, at du har et produkt på læberne, så guashaen lidt kan glide over huden. Så tager du spidsen på Flow Guashaen, og så kører du blidt rundt i hele læbekanten. Start ved overlæben. Og der kører du altså her, hvor du laver små zigzag bevægelser med spidsen, eller du kan lave små cirkulære bevægelser. Og her er det blot et let til medium tryk. Så fortsætter du hele vejen på underlæben, så du når hele vejen rundt hele læbekanten. Så bagefter så går du ind og arbejder direkte på læben, hvor du igen laver helt samme teknik, hvor vi prøver at sætte ekstra gang i blodcirkulationen, også på læberne, så det kan give lidt ekstra fylde til læberne. Og når de arbejder godt igennem, så tager du altså siden på guashaen, op ved guashaens hoved, og så tager du og arbejder fra midterlinjen på læben, og så hvor du trækker ud til mundvigen. Og det gør vi her for at strække musklen. Og så bagefter går du ned på underlæben. Efterfølgende så går du over og arbejder i modsatte side. Og det er altså fordi de her spændinger, som vi kan have i vores muskler, de kan gå ind på sigt og skabe rynker, så dem vil vi gerne have afspændt. Så til sidst så går vi ind og kører direkte på læberne igen for at skabe ekstra fylde, hvor du kører i cirkler rundt på hele læbekanten.